I gamle dage, hvor herskabet gik til skrædder for at bestille deres habitter, var det en langsommelig proces. Hvordan må det foregå i et moderne samfund, hvor klassiske dyder og arbejdsgange hele tiden rationaliseres? Jeg besluttede at se nærmere på det moderne skrædderi og er gået ind til Harder for at høre mere. Hej Jack. Hej Henrik. Hvad laver du? Jeg vil hænge de nye Caruso-varer på plads. Og Caruso, hvad er det så for noget? Caruso? Det lyder dyrt. Jamen, det behøver det ikke at være. Det koster lidt penge, men det er vores ypperligste mærke og er skræddersyet italiensk konfektion. Er det noget af verdens bedste? Ja, det synes vi det er. Det er et rigtig flot produkt. Jamen, hvordan laver de dem? Det er 500 syersker, der sidder på rede række og syr en habit på samlebånd. Princippet, men lavet i hånden. Og 500 syersker, der er uddannet til at udføre en arbejdsstation hver især. Det må se sjovt ud. Ja. Vil du se det? Ja, det vil jeg gerne. Skal vi flytte ned? Ja. Ja. Her er vi så landet i Sorrento, lidt uden for Parma. Her har vi en af Europas største fabrikker, når vi taler luksushabitter. Her produceres 500 habitter, næsten 500 habitter om dagen. Det er, som man ser her, et enormt maskineri, der skal til. Enormt meget håndarbejde er lavet, og det er herfra, vi kan tilbyde noget af det ypperligste konfektion, vi kan vise i Danmark. Du har været rundt og blevet vist rundt her. Hvordan oplever du det? Jeg ved, det er lang tid siden, du har været her på fabrikken. Jamen, jeg har været her for 10 år siden og så det. Dengang der var der bare 300 ansatte, men firmaet er i en kæmpe udvikling, og i dag er det beskæftiget 500 mennesker. Og at se dem sidde her og sy på ret og række er helt utroligt, at se hvor meget håndarbejde der går til en jakke. De er dygtige, og de bruger meget tid på at oplære deres personale. Der går lang tid før, at en syerske får lov at sy en Caruso habit. Det kræver 6 måneders oplæring, for at kvaliteten er god nok til en habit. Hvad fortalte de dig, da de gik rundt? Hvad gjorde indtryk på dig? Jamen, det gjorde især indtryk at se, hvor meget oplæring der skal til. Man investerer meget i personale for, at de kan det, de skal kunne. Det er fantastisk at se, at man producerer de mindste detaljer i hånden for at få det bedst mulige resultat. Indlæg og knaphuller er sygt i hånden. Små detaljer, man ikke lægger mærke til, når man står i butikken og køber den. Men kom herned og se, hvordan det virkelig bliver gjort. Det er fantastisk. Men jeg kan også forstå, at de faktisk er en af verdens mest kendte. Altså, de siger value for money, det er jo sådan et sjovt begreb. Ja, og det er jo noget svært noget at sige på en habit, der koster i rundt alle 10.000 kroner. Men der er så meget håndarbejde i det her, at det skal ikke betragtes som værende dyrt. Det er value for money på et meget, meget højt niveau i nogle fantastiske kvaliteter. En ting, de fortalte, var blandt andet, at knaphullet på reværet, det tager op mod 45 minutter at sy, og det er lavet i silketråd. Man søger at lave det perfekte knaphul, men det skal være lavet i hånden, som en slags Caruso-DNA. Det synes jeg gjorde sådan et stort indtryk. Ja, 45 minutter? For at lave et knaphul. Så skal det være dyrt? Så skal det være dyrt, men, og andre firmaer de bruger 45 minutter på at lave en hel habit. Hvorfor er Italien så langt fremme med tøj i hele taget? De har stolte traditioner fra langt tilbage. Hvis man går og ser på befolkningen, så er der mange forskellige kropsbygninger. Det har været svært at få standard tøj til at sidde ordentligt. Og så er der vel også lidt bella figura i det. Man vil godt tage sig bedst muligt ud. Og derfra har man fået stolte håndværkstraditioner. Sideløbende med nogle fantastiske væver, der laver nogle af de ypperligste stoffer i verden. Jeg tror snart, det er alt, hvad Italien de laver inden for både biler og mad og tøj. Det kan de bare. En fantastisk oplevelse at være på Caruso-fabrikken syd for Milano og se de her 500 damer arbejde. Men hvis man bor i Aarhus, og man ikke har lyst til at tage derned, så kan man faktisk komme ind til dig, for der kommer en af deres mesterskrædder. Ja, den 26. og 27. oktober kommer Gianluca, mesterskrædderen fra Caruso, her i butikken og tager mål til kunderne. Og det gør han så ud fra de her stoffer her, eller hvordan? Det gør han ud fra de her stoffer, og der er rig mulighed for jamen, alt, hvad hjertet begærer til frakker og jakker og habitter. Ja, og hvad så? Så skal den så tilbage. Hvor lang tid tager det så at få sit habit? Det tager cirka 6 uger, og den bliver lavet præcis, som vi så på indslaget, men på kundens helt personlige mål. Spændende.
Og det er en tradition, vi gør hvert år? Vi gør det 2 gange om året, hvor mesterskrædderen kommer her i butikken.